Hej og velkommen her til episode 5. I dag der skal vi have lavet det her sådan koblet til huset på en eller anden måde. Og så tænker jeg lidt om vi skal smadre det der og så koble det sådan. Ja, sådan der. Så ja, det skal vi simpelthen have gjort i dag. Så jeg ved ikke lige. Vi kan bare starte her. Sådan. Og det er fordi vi har lavet i episode 4 og flyttet alt ned fra mener. Jeg tror jeg lukkede den eller sådan noget. Ja. Det der. Og lidt glas. Så crafting. Har 2, ja, det har jeg. Der. Sådan. Det var en sådan. Okay. Det bysten. Skal først lige have ødelagt taget. Okay, det kommer nok til at tage lidt tid her. Det er kun det her nede her, jeg skal ødelægge. Det er lige en teori. Ja, det skulle da kun. Fucking lortetag. Sådan. Væk. Ja. Hold nu kæft. Lim. Okay, det var ikke skide meget, jeg havde tilbage af det. Godt nok. Sådan. Bum. Det er rimelig svært at gå hernede fra. Okay, det var ikke ret meget. Så må vi bare lige tage lidt mere træ. Sådan. Ja, sådan. Kæft, det går bare godt. Put your hands up. Det der, Lucas Graham, der det er sgu ikke lige mig dog. Jeg ved, om han kom til grøn koncert. Det er sgu ikke. Håber jeg ikke. Så bare lad sådan en skilt. Fuck Lucas Graham. Fuck, det kunne egentlig være fedt. Jeg ved endda også, det der bungee jump i år, det var, jeg mener, det var i 2013 eller sådan, der var bungee jump. Fuck, det er så sygt ud. Det var sådan et kærestepar. Kæft, det er så sygt ud, når de sprang to egentlig. Helt vanvittigt. Sådan. Hold kæft til den her diamant. Og nok fordi det ikke er helt. Sådan.
det bliver fucked. Kæft, mand. Det bliver faktisk et fint hus der. Halvstort vil jeg da sige allerede. Lad nu være. Okay. Jeg ikke kan lave så meget. Nå, det var godt dumt. Regner med det er nok. Og nu skal der gå nok. Okay. Lidt sådan der. Okay, det begynder lige så stille til form egentlig. Så det er meget heldigt, vil jeg sige. Let's feet. Vi har ikke helt lyst til at tage ud. Sådan. Ja, tak fordi I så med her i episode 5. Vi ses i episode 6. Og husk at like og subscribe. Så ja, vi ses i episode 6. Hej.